Hej, løve! Så blev det marts måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du kontakte mig, så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her læsning til løve, sol, måne og ascendant. Og som jeg nu altid siger, så vil jeg altid anbefale at se det måne- og ascendant-tegn, fordi nogle måneder, der vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal se at komme i gang. Altså det første, som der slår mig, det er, at du har fået solkortet 2 gange i dit oplæg. Og 2 gange har du fået at gå væk fra noget, at afslutte noget, fordi 8 bærer handler om at vende sig fra det, der ikke fungerer længere, for at gå nye veje. Så overordnet vil jeg sige til dig, at det handler om at tage kontrol her i marts måned. Det handler om at træffe en beslutning. Vil du blive ved med at træde vande? Vil du blive ved med at jorde rundt i noget, der ikke er gavnligt for dig længere? Noget, der ikke er vækst i længere. Noget, der dræner dig for energi, for måske endda også for økonomi, for penge. Men det korte af det lange handler om at gå væk. Gå væk fra det, der ikke gavner dig længere. For det der med, når du lukker døren mod det gamle, uanset om det er et forhold, der ikke fungerer, om det er din arbejdsforhold, der ikke fungerer, om det er et venskab, der ikke fungerer, eller om det er noget helt andet, der ikke fungerer, så når du drejer nøglen og lukker døren, så åbner der altså altid noget nyt for dig. Og når vi har solen kommer ligesom og vasker os rene, når tingene har været lidt deprimerende, når det har været lidt svært, når energierne har været enormt tunge, så kommer solen og skinner, ligesom i dag. Og det bliver man altså bare glad af. Man bliver sgu lidt glad i låget. Man har en lethed i kroppen, og det ser altså i den grad, at det er det, der sker for dig her i marts måned, kære løve. Det her med, at du virkelig shiner, du bærer dig selv så smukt her i marts måned. Og der er virkelig jeg har lyst til at sige, paradigmeskift i dit liv. Der er virkelig, hvor du har stået i nord, så vender du dig måske 180 grader og går mod syd. Men der er virkelig en smuk, smuk udvikling for dig her i marts måned. Nye begyndelser, hvor det, altså, der var ingen, der havde set det skift komme. Der er det her med at gå efter sine drømme, det her med at gå efter sin intuition, og din intuition, den er skarp her i marts måned. Du mærker virkelig, hvad din krop signalerer, og så handler du på det. Og det får dig frem. Altså, også selvom det er en svær beslutning, så er det det, der får dig frem. Når vi har The Chariot, stridsvognen bliver det også kaldt, så står vi altså på en skillevej. Vi står altså og skal tage en beslutning. Enten så går jeg mod højre, eller så går jeg med venstre. Jeg kan ikke gøre begge dele. Jeg kan ikke først gå til venstre, og så vælge at gå tilbage, og så gå til højre. Det er altså det her paradigmeskift, du står i, den her store, kæmpestore forandring. Så find ud af, hvordan det passer ind i dit liv. Men igen det her med virkelig, altså du skinner indenfra og ud. Du er så stærk. Og du er du er så velbalanceret i dine energier.
Og jeg har også lyst til at sige, at måske du sidder derude og higer efter noget kærlighed. Så vil der altså komme noget kærlighed til dig. En ny partner eller et meget stærkt venskab. Og i det her tilfælde, fordi det er en generel læsning, så kan det både være en mand og en kvinde, der kommer ind. Så se, hvordan det resonerer på dig. Der er i den grad også seksualitet op og vende noget lækkert lang gymnastik. Og det her med at blive draget af lyst. Både seksuel lyst, men også lysten til livet. Lysten til, nu snakkede jeg om solen før, og solen kommer med glæde, harmoni og lykke. Altså, du virkelig eventyrslysten. Du har bare, du skal bare ud og smage. Altså, smage på livet og dufte til alle de sanseindtryk, som der er derude i den store verden. Fordi nu er du fri. Altså, uanset om det er en mental frihed, at du har givet dig selv fri fra, eller om det er noget fysisk, der har bundet dig til at gøre det, du altid har drømt om. Men det korte og det lange, det er nu, det sker. Altså, det er nu, at de helt store skift kommer til at ske for dig, kære løve. Det her med at få lukket døren til det gamle, for at invitere noget nyt ind. Der er også noget ydmyghed. Særligt det her med at lytte til, hvad andre siger til dig. Hvad gode råd, vejledninger, mennesker, som du nærer stor respekt for. Hvor før det måske bare gået ind af det ene øre ud af det andet. Nu tager du det herind. Altså helt ind. Og det er altså også med til, at du kan træffe den her beslutning om det her skifte. Det er ikke en nem beslutning, selvom jeg får det til at lyde sådan. Men guleroden af at tage det her skift, det kommer til at være så energiopløftende, altså befriende. Altså den her sten, de her tunge energier, det her pres, der har ligget på dine skuldre, det fordufter i hele den her proces. Det frigør dig. Og det gør det altså bare nemmere i forhold til, når du skal ud og starte noget nyt. Og kan kaste ud i nye begyndelser med glæde i hjertet. Altså det lyder så det lyder så kunstigt, men jeg mener det virkelig dybt, altså fordi du er virkelig i kontakt med dit allerblødeste og dybeste indre. Og det kan godt være smertefuldt. Men der har været rigelig smerte, så det er ikke det, der er farligt for dig længere. Men nu er det hele det her med at få det givet slip, og lade det vaske ud i afløbet, og så lade alt det positive strømme ind over dig, så verden kan se dit shine, altså den her enorme power, som du har. Og så ser jeg altså også noget omkring en fødsel. Og fødsler kan betyde mange ting. Det kan betyde en reel fødsel. Men en fødsel kan også betyde et nyt projekt. En ny begyndelse. Et skift. Et nyt projekt, du tager hånd om her i marts måned. Noget, som du sætter i kraft her i marts måned. Når det så er sagt, så har jeg trukket et kort, der skal styrke dig her i marts måned. Eller en krystal selvfølgelig.
Og du har fået vandmelon turmalin. Stressreduktion. Slip af med stress i dit sind, din krop og dine planer. Da du har brug for at slappe af, genoplade og forny dig selv. Så. Der. Vandmelon turmalin. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg håber, det gav mening for dig. Tag det, du kan bruge. Kast resten til højre. Må du få en helt igennem fantastisk måned. Vi ses igen i næste måned til en ny læsning. Tak fordi du så med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Du kan tro, det varmer mit indre. Også selvom jeg ikke altid er så god til at få svaret igen. Vi ses.